Her er der altså skruet fuldstændig op på effekterne, så det er det ypperste af det ypperste. Velkommen til Pyro News. I dag der skal vi kigge på nogle nyheder her fra 2024. Vi har 3 produkter med. 2 af dem de er nyheder inden for Gold-serien, og den sidste den vender vi tilbage til. Og det første produkt, det er den her, som der hedder 18 karat, som der er et batteri bestående af 40 skud og har altså en nem vægt på 480 gram. Det her batteri her har et relativt højt tempo og springer i store guldpalmer, har nogle rigtig flotte effekter på himlen, hvor iblandt Ghost i rød og lyserød kommer til syne. Det er et batteri, hvor du får rigtig meget for dine penge, og der er skruet rigtig højt op for effekterne, så der bliver lang tid på himlen. Sådan en her, den koster 499 kroner. Et rigtig godt batteri, Royal Fireworks de har valgt at lancere i år. Så til det næste, og der har vi King Arthur. Det er jo også en nyhed. Der får du 36 skud og en nem vægt på 414 gram. Ligesom med det her batteri her, så er der altså skruet op for effekterne, og det kan man tydeligt se, fordi luftbomberne de bliver meget længere på himlen. Tempoet er ikke så højt på den her over, som den er på 18 karat, men der er lidt flere farvespil over på King Arthur. Jeg glemte faktisk også at fortælle, at på de her guldpalmer, som den fyrer af, der har den også forskellige farvenuancer i selve spidserne på guldpalmerne. Så det er en mega fed effekt, som 18 karat også har. Hvad koster den her egentlig, Andreas? Den koster 549. Så den er lidt dyrere end 18 karat herovre. Og du får faktisk lidt mindre skud i den her også jo. Du har 36 her og 40 her. Du har også mere krudt i den her over. Uden tvivl er det helt klart 2 nye fine produkter, hvor der er skruet helt op for kvaliteten, ja, og det kan tydeligt ses, når man kigger på de tidligere produkter. Det næste, vi egentlig har, det er Royal Fireworks nyeste nyhed i år, deres nyeste serie, som der hedder Meto Highline, som der egentlig er deres nye eksklusive serie. Og den ser sådan her ud. Den hedder Meteor. Indeholder 24 skud, en nem vægt på 456 gram. Her er der altså skruet fuldstændig op på effekterne, så det er det ypperste af det ypperste, som der kan laves. Vi vil jo sådan set mene, der er skruet lige lidt mere op for effekterne. Det er ikke fordi, det går super hurtigt, altså tempoet er sådan... Ja, det er rimelig jævnt. Det er sådan jævnt, ja, men effekterne er rigtig gode, især i sølv, hvor spidserne også har farvenuancer. Og så en finale, som der er utrolig flot også. Sådan en her, den koster 499 kroner. Så vi har altså her 18 karat til 499, Meteor til 499 og King Arthur til 549. Og de alle sammen, de ligger sig inde omkring det samme, hvor meget krudt der er i dem, fordi her har vi jo 456, her har vi 480. Og her der har vi 414. Men det er værd at bemærke, at det er altså de nyeste nyheder, som Royal Fireworks lancerer i år, hvor der altså er skruet fuldstændig op for effekterne. Så hvis det er det, du søger, så er det helt klart det her, som er værd at gå med. Især hvis det er det her prisleje, man har at lege med. Se med på kanalen, når det er, at vi viser nogle flere nye nyheder, som Royal Fireworks de præsenterer i år. Vi ses!